10. 35. Ja. Det var et af de svære. Det skulle være et af de lidt sværere, måske. Et af de følgende musikinstrumenter er ikke et strengeinstrument. Ukulele eller ukulele, balalaika, marimba, lut. Vil de venligst udpege det instrument, der ikke er forsynet med strenge? Jeg kunne aldrig høre, hvad de sagde. Nå, ja, så må jeg prøve at gentage det lidt tydeligere. Altså, jeg nævner fire musikinstrumenter for dem. Ja. De tre af dem er strenge instrumenter. Ja. Det fjerde er ikke forsynet med strenge, og jeg vil gerne have dem til at fortælle mig, hvad det er for et af de fire instrumenter, der ikke er et strenge instrument. Og det første, jeg nævner, er en ukulele. Så kommer en balalaika, en marimba og en lut. Det aner jeg overhovedet ikke, det må jeg sige. Kender de ikke nogen af de der instrumenter i år? Nej, synes jeg ikke. Ja, det er da muligt at kende dem. En balalaika kender de da godt, gør de? Ukulele og marimba. Jamen, så må de næsten prøve, om de kan gætte dem til det, hva'? Ud i blinde. Ja. Skal jeg tage det første? Ukulele? Ja. Ja. Det skulle de jo altså ikke have gjort for. Nej. For det er sådan en slags en lille banjo eller sådan noget nærmest, ikke? Jo. Marimbaen derimod, det er noget, man slår på, ligesom på en xylofon. Så det var marimba, der skulle have været fremme i billedet her. Ja. Men det var nu også nok lidt svært, hva'? Det var det nok, ja.